Så, mine damer og herrer, den er sgu god nok. Nu sidder jeg her igen og snakker. Det er nemlig blevet tid til et nyt afsnit af Fat Freddy! Velkommen tilbage. Super glad for, at du tuner ind. Som sagt, så sidder jeg her i bilen igen. Jeg er lige nu på vej til Hedlands motocrossbane og skal køre noget motocross. Og jeg glæder mig som et lille barn, fordi det er så lang tid siden, jeg har kørt cross. Og apropos lille barn, så som nogen af jer måske nok ved, så er jeg så heldig, at jeg er blevet far til en gudskøn lille pige, der skal hedde Lili. Hun er simpelthen fantastisk. Nej, hvor er hun sød. Jeg synes lige, at I skal se. Hun kommer her. Er hun ikke kær? Lille søde Lili. Men for ikke at jeg skal gå hen og få sådan en stor fed farkrop, så er jeg jo ligesom også nødt til at holde mig lidt i gang. Det har været lidt svært, eftersom man er blevet far. Man laver ikke ret meget, når man er far. Sådan i hvert fald i starten. Ikke lige hvad jeg ved af, nu har jeg jo ikke været far så længe. Og indtil videre synes jeg, at det er fedt. Men man laver bare ikke rigtig så meget. Man sørger bare for, at hun har det rigtig godt og trygt, og hun får alt, hvad hun har brug for. Så nu skal vi se med være noget aktiv. Nu skal vi op på stolen, og vi skal afsted. Bare lige i dag i hvert fald. Så skal jeg hjem og være far senere igen. Men som sagt, så skal vi til Hedland, og vi skal køre noget motocross. Og så har vi taget nogle nye maskiner med til folket, som I skal se. Det er noget, som vi måske skal begynde at køre noget mere på. Der kan I jo lige hænge på og så se, hvad det er. Det er altså skide sjovt. Jeg skal mødes derinde sammen med Simon, og forhåbentlig nok også Emil. Så der er et glædeligt gensyn med dem også, til jer, der har savnet dem. Så nu håber vi bare på, at det bliver en solskinsrig eftermiddag inde på Hedland motocrossbane. Så kan I hænge med en, og så ses vi derinde dog. Moin, moin, så er vi flying. Så, mine damer og herrer. Hedland motocross track. Stay hydrated. Lad os gå ud og hilse på drengene. I dag. Ja, det er vi nu. Nå, det er ved at være noget tid siden, der er nogen, der savner dig. Hallo. Han arbejder stadig. Hold nu kæft, mand. Det er utroligt. Nu snakker han også med sin polakker. No, I'm on a motocross track. Og sådan er det. Jamen lad os få pakket lidt ud og noget med nogen. Freddy, hvad foregår der? Luk mig lige ind. Skal du ikke ud og køre cross i dag? I kan gå ind på Shop Fast Freddy, mens I venter. For Freddy, han kommer ud og laver sin grand entrance. Og ellers så kan I følge med på Instagram og TikTok, YouTube, Facebook, eller ring til Bo fra Imagino, og så kan bare købe en helt ny Yamaha. Hvad er det, du laver? Øj, har du en piger med? Ja. Yeah. Den skal jeg prøve i dag. Ja, du skal prøve den. Ja, det er 100. Kan vi ikke få den her vej ud? Så må du købe på pigeren. Jeg kan bare den her vej. Det lykkedes mig derhjemme at få den op to gange alene. Så er det nok mig, der hedder. Hvad gjorde du? Jeg ved det ikke. Ej! Leave it alone! Da, velkommen til! Så er vi klar. How to fuck up your sprinter, if you have lost your keys. Åh, rød noget lort. Hvad gjorde du? Jeg hæv i noget af det der. I den her? Jamen bare, ja men nej. Nej, jeg hæv bare i det. Så lander vi der. On the track. Jeg tror også, der kommer mange mennesker i dag. Det er dejligt at komme ud og rulle lidt. Vi skal lige vise folket, hvad vi har snollet. Boom! That's a 110, baby! Let's go! Den skal vi have ud og rip senere. Skal ud og have rippet den i her i pitten. Kæft hvor du larmer, mand. Hvad så? Hello. Er du fresh? Ja. Skal du ud og fyre? Det er jo ikke dig endnu. Hva? Det er ikke dig endnu. Det er også så ud og fyre, mand. Ud og fyre, mand. Og så skal vi lige have et skud ud til Bo fra MX Nord for at holde mig opdateret. Alt det her fede amoktøj, det er mega glad for. Og satan, det er fedt. Og du kan også allerede nu bare gå ind på MX Nords hjemmeside, og så kan du bare shoppe amok i alt det her fede tøj. Så skynd jer ind og giv den gas for satan. Og så tager jeg den her i dag, dagens anledning. Prøv lige at se her, venner. Er der sindssyg, mand. Jeg tager noget lyserød på i dagens anledning. Hvad helvede? Ej, nu bliver det vildt. Ej, Johnny. Det er noget af titel, hva'? Uh-huh. Ja, det er vildt. Ja. Jeg siger til dig, det er fedt. Uh-huh. Er det en fugl? Er det en fisk? Nej, det tror jeg vist ikke. Det er den ubesejrlige Bertram Thorius. Hvad så, mand? Kør det. Selvfølgelig. Det var godt at se dig i Danmark. Ja. Langt om længe. Ja, dejligt. Du har bare ikke lavet andet end at træne. Nej.
I Belgien og... Bare i udlandet. Bare i udlandet. Det må fandme være fedt. Hvad så, Martin? Alt godt? Ja, det er fandme godt. Det ser godt ud, det der. Jamen, det er godt at se dig herhjemme igen. Hvornår stikker du af igen? I morgen. I morgen? Hold nu kæft, mand. Hvor skal vi til Holland? Til Holland? Hvad er det næste løb, så? Det er Adderk i Bilstein. Nice. Så. Det er fandme noget med nice. Banen er god. Lad os se, hvem vi har støvet op derude bagved. Ja. Der er noget rullet rundt derude for. Kan du se, jeg var kørt rundt i pigetøj? Ja. Jeg så bare, man kan se dig på en kilometers afstand. Og så sådan en. Den er den free. Yes. Det kan noget, det her. Det er helt sikkert. Bare blå støvler. Ja. Ja, snart er der ikke mere af de her. De er færdige. Jeg har taget GoPro med. Så næste gang vi kører på banen her, så skal I lige få lov at se, hvordan den er. Vi skal lige huske at dele klistermærker ud til markerne. Fast Freddy Mechanic her, man. Er du rent, man? Det klarer du sgu meget godt. Nej, for fanden da. Jamen, det skal det. Nej, jeg er jo heller ikke helt rød i hovedet, vel? Nej, men du skal, jeg har fandme ikke... jeg har kun de der miniplader. Jamen, jeg er ikke flere tilbage. Jamen, det går også. Er det ikke fint nok? Jo. Fedt, mand. Du er en stjernemekaniker, men så skal du lige sætte den på skammelen. Så siger jeg dig bare, så får du topkarakter. Yeah. Kæft, det er godt. Tak for hjælpen, Marker. Det var så lidt. Simon ikke, og jeg skulle jo lige prøve at se, om ikke jeg kunne køre bag ham, men det her, det er også kun Simon, der kører det her på en fucking overbane, mand. Det er all-round, det. Det er edderrømme all-round, men det er fuldstændig ødelagt nu, Simon. Det er et helårsdæk. Ja, det er edderrømme helårsdæk. Ret spændende, fordi vi har lige siddet og haft en længere diskussion om, hvorvidt Simons crosser, den har 4 gear, eller den har 5 gear. Så nu er det frigear. Ja, det er første. Det er så anden. Tredje. Fjerde. Femte. Åh, ja. Så, okay. Enten så kan jeg ikke finde ud af, at du ligger og kører rundt i femte gear.
enten det, eller så kan jeg ikke finde ud af at skifte. Nej, den har sgu 40. Det er første. Min den har 48 nu, fordi anden, jeg har GPS'er. Anden, tredje, fjerde, ja, femte. Den har 5. Ja, 4 op, 1 ned. Jamen, jeg havde godt tænkt på, at jeg lige ville tage pitteren. Så kører pitten ud og kigge, fordi... I kører og kigge lidt. Ja, godt. Du må godt trække mig. Ja. Så skal vi ud og filme brængeren. Kom pitbike traf. Min han har bare en fest på den der. Jamen så jeg går med den. Oh, der kommer en anden. Oj, oh, ja, der er også vildt op her. Kan du også køre på bajul, Valde? Jeg er ikke god på den her. Prøv lige. Nej, det er bil. Ja, det er en normal størrelse. Pas lige, hvordan det er autocamper! Så skal vi fandme noget mod Conor Rass. Simon, han er etter! Hvor satan, hvor vi kommer nu gas! Hvor satan, gas, gas, gas! Ja, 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 ja!
Og så Marker, subscriber du? Ja. Fedt, man. Hvad hedder du? Mikkel. Jeg skal huske at subscribe. Ja, fandme ja. Tak, Mikkel. Så. Så vil vi sige tak for i dag. Tak fordi I har set med. Vi har fandme kørt en masse race i dag. Det har været fed. Simon siger lige farvel. Farvel, Simon. Peace out. Tak. Peace. For i dag. Også lidt. Moin, moin. Så er vi fløjen.